Jeg er her. Rigtigt. Det I ser og hører, det foregår lige nu. Det er live, det er direkte, det findes i virkeligheden. Det er for dig. Værsgo. Gik det meget godt, ikke? Jeg er her. Rigtigt. Det du ser og hører foregår lige nu. Det er live, direkte, det findes i virkeligheden. Det er for dig. Værsgo. Det gik da meget godt. Det er mig, der er her rigtigt. Jeg er her da også rigtigt. Nej, du er på video. Og hvad så? Ja, det der er optaget for længe siden. Hvor var du det fra? Fordi jeg selv har lavet det. Du siger, det er også skrevet for længe siden. Det er derfor, der er stadigvæk live lige nu. Du tror rigtigt, du er nu. Det er altså mig, der er den rigtige. Så kan du sige, hvad du Det er altså mig, der er den rigtige. Så kan du sige, hvad du vil. Og der er op med efter. Jeg kan da kun næppe efter, hvis jeg ved, hvad du siger. Altså, det har jeg skrevet for længe siden. Så det er kun live, hvis jeg improviserer. Ja. Jeg er rystende nervøs. Det er premiere. Hvad? Det er premiere. Hvor var du det fra? Ja, fordi det er ligesom den første gang, jeg slår. Lad os se. Kig. Kan jeg jo ikke. Nej, du er på video. Okay, så er du ret, så er det her optaget for længe siden. Aha, det er mig, der er her rigtigt. Så kan man nok ikke gøre det op, vel? Jeg er her. Rigtigt. Det I ser og hører, det foregår lige nu. Det er live, det er direkte, det findes i virkeligheden. Det er for jer. Værsgo.